Hej og velkommen til Tilde, Vegas og Alvas repræsentation omkring kroppen. Jeg skal forklare omkring lungerne, og lungernes funktion er, at lungerne skal ilte blodet og resten af kroppen og udskille affaldsstoffet kuldioxid. Og den måde vi gør det på, det er, at vi skal bruge oxygen, og det bruger vi ved at trække vejret igennem næse eller mundhule, hvor at oxygenen så kommer ned til luftrøret, og deler sig så i to ud til de to hovedbronkier. Og det her det er bronkierne, som er de store forgreninger i kroppen, hvor at atomen så bevæger sig videre ud til de mindre forgreninger, som er bronkiolerne. Og ude ved enden af bronkiolerne sidder der nogle alveoler, som er små luftfyldte blærer, og hvor at alveolernes opgave er ligesom at udskille oxygen ud til resten af kroppen. Og den måde det sker på er, når vi trækker vejret, så er der sådan nogle lungekapillærer rundt omkring alveolen, og lungekapillærer indeholder stoffet hemoglobin, som tiltrækker ilt, så ilten slipper igennem alveolevæggen og ud til lungekapillærerne. Og lungekapillærerne er en del af resten af kroppens væv, og den her proces, jeg også forklarer om nu, den hedder diffusion, og det er egentlig, at der er et sted, der er høj koncentration af ilt, og et sted, der er lavt koncentration af ilt. Så når vi har trukket vejret, så går det iltede blod egentlig ud til resten af kropperne og giver energi til vores muskler og andet væv, hvor der kom lige så en trækvogn, så vi var nødt til at stoppe videoen. Og så, når vi puster så ud, så går det afiltet så blod tilbage til de her lungekapillærer med affaldsstoffet kuldioxid, som også kommer ud af vores lunger, når vi puster vejret ud. Ja. Og så vil jeg godt forklare lidt om det forsøg, vi lavede. Og det forsøg var, at vi skulle finde ud af, om der var en sammenhæng om, hvor meget ilt dine lunger kan producere. Om der var en sammenhæng imellem, om du sådan producerer mere ilt, hvis du er en dreng eller en kvinde, eller om du producerer mere ilt, hvis du er høj eller lav. Og på vores resultater, vi brugte sådan noget peak flow, og peak flow det måler, hvor hurtigt du ligesom puster luft ud, og så brugte vi spiometer, som måler, hvor stor mængden af den luft du puster ud. Og vi kunne se på vores resultater, at det gjorde en forskel med, om du var mand eller kvinde, fordi kvinden har mindre luftrør og mindre lunger, end mænd har, så mænd producerer egentlig mere ilt, end kvinder gør. Og så også når du er højere, så har du jo egentlig også mere lunge, end når du er lavere, fordi ja, det er jo egentlig bare lidt logisk. Ja. Hej. Jeg hedder Alma, og jeg skal fortælle lidt om hjertet og kredsløbet. Hjertet er en muskel, der har en kompleks struktur, der sørger for at sende blod rundt i hele kroppen. Hjertet sidder midt på brystet bag brystbenet, men siden det er asymmetrisk, så hælder det mere over til venstre side. Som I kan se her, har jeg en model af hjertet, og nu vil jeg gennemgå sådan hjertets kredsløb. Blodet kommer igennem øvre og nedre hulvenen og op i højre forkammer, også kaldet atrium dexter. Grunden til, at nedre hulvene er større end øvre, er fordi, at der skal være mere blod til den nedre del af kroppen. Derfor er det større. Når det har været kommet ind i højre forkammer, så skal det ned igennem tricuspidalen, som fører blodet ned i ventriculus dexter, også kaldet højre hjertekammer, og så op igennem pulmonalklappen, og så ud til venstre, lungearterierne, hvor blodet så bliver sendt ud til lungerne og bliver iltet, og det er også det, vi kalder det
lille kredsløb. Altså når blodet det skal ud til lungerne for at blive iltet på ny. Det store kredsløb er, når blodet kommer ind igennem venstre og højre, venstre og højre lungevener, som sender blodet ind til atrium sinister, også kaldet venstre forkammer. Derefter skal det igennem mitralklappen, hvor det så ender ned i ventriculus sinister, også kaldet venstre hjertekammer, og så igennem aortaklappen og ud til aorta og rundt til hele kroppen. Altså det vi kalder det store kredsløb, når blodet det skal rundt til hele kroppen. Ud til kroppen. Og som sagt, så har hjertet 4 klapper, og de sørger for, at blodet står i den rigtige retning på det rigtige tidspunkt. Hjertet skal jo selvfølgelig også have sin egen blodforsyning og ilt og næring, og det gør den via kranspulsåren, også kaldet koronaarterierne, som er de her forgreninger, eller det her form for net ude på hjertet af pulsårer, som sørger for, at hjertet har nok næring og blod og ilt. Og så lavede vi forsøg med puls, og puls det er egentlig også kaldet hjerteslag, altså hvor mange gange dit hjerte slår i minuttet. Så har vi også lavet et blodtryksforsøg, og blodtrykket det angives i 2 værdier. Det systoliske og det diastoliske blodtryk. Det systoliske blodtryk måles i pulsårene, arterierne, altså når hjertet har trukket sig sammen. Og den sammentrækningsfase kalder vi også systolen. Det diastoliske blodtryk er, når trykket mellem hjerteslagene, altså når hjertet er fyldt med blod. Og blodtrykket kan påvirke af mange forskellige ting, blandt andet stress, alder, sygdom og frustrationer i hverdagen. Og det mest gennemsnitlige systoliske og diastoliske blodtryk fra 18 til 80 år er 120 til 35, det systoliske, og det diastoliske 70 til 85. Hvis man er over 80 år, så er det 130 til 145, og det diastoliske 85. Tak. Videre til Tilda. Jeg glemte at sige, at det der med diffusion, at der var høj koncentration i alveolen, fordi der var fyldt med ilt, og lav koncentration i blodkarrene, fordi de skal bruge ilten, og de er lige afiltet, fordi vi har pustet ud. Ja, hej. Tak, Becca. Okay, nu er det min tur. Give me a second. Ja, okay. Når du ligesom laver pludselig bevægelse, så har din krop ikke tilstrækkelig ild. Fuck, jeg er så dårlig der. Okay. Ved pludselig bevægelse er ildforsyningen ikke tilstrækkelig til at lave en fyldestgørende produktion af ATP, altså via respirationsprocessen, så derfor så tager det her stof, som hedder, eller fordi at kroppen skal stabilisere pulsen, og det tager et par minutter, derfor der bruger kroppen noget, der hedder ATP. Og der benytter musklerne anaerobe energiproduktion. Stoffet kreatinfosfat er et energirigt stof og producerer derfor, eller den kan genopbygge ATP, og formlen for det er CRP plus ADP er CR plus ATP. Det rækker kun i 5 sekunder, så derfor så begynder glykosen at spalte sig til mælkesyre, og det er det, der I kan se hernede. Så når du så er færdig, når kroppen har fået en stabil puls, og du så begynder at respirere, udskilles din ilt i dine lunger, og så transporteres det igennem blodomløbet ud til musklernes celler og kroppens organer. Og her bruges ilten til forbrænding af næringsstoffer, som producerer energi til musklerne. Så har vi fedme, sundhed og træning.
for at øge med ens helbred og sin sundhed og sin trivsel og alt, altså vitterligt alt godt i dit liv. Så kan du motionere, fordi at motion det forebygger livsstilssygdomme, som fremkommer af overvægt, og det stopper du jo ved at dyrke meget motion. Undgår. Og de sygdomme, det kan fx være hjertekarsygdom eller kræft. Og din trivsel kan også blive forbedret, fordi at det er virkelig godt for dit mentale helbred, plus du kan finde fællesskab i motion. Hvis du for eksempel går i en fodboldklub eller lignende. En måde, der er meget hyppigt brugt for at måle din generelle sundhed, det er BMI, som er, hvor du beregner din kropsvægt med din højde gange 2. Og så får du så et tal, og hvis det er over 25, så er du betegnet som overvægtig, og hvis det er under 18,5, så er du betegnet som undervægtig. Og begge de ting kan være ret farlige. Den her metode den er meget kritiseret, fordi at hvis du for eksempel har en virkelig stor muskelmasse, så kan du godt få en BMI, som er over 25, og derfor så blive erklæret som overvægtig, selvom du ikke er i risikogruppen for de her følgesygdomme, som overvægt medtager. Virkelig hvad der skete, men hvad hedder det nu? Der er ret meget stor også problematik ved det her fedme sundhed træning snak, fordi der er ret mange der udvikler sygdomme, for eksempel spiseforstyrrelse, fordi der er sådan nogle idealer i det samfundet. Og nu er min tid gået. Men det kan være virkelig farligt at have en spiseforstyrrelse, fordi spise det er jo det du gør. Det er det du skal for at overleve. Det er det der holder din krop i gang. Tak. Hej. Hvordan slipper jeg den her? Pause.